feltet. Afslutning herude fra Rammes. Oi! Et perlemål her af Rammes. Så peger han lige og takker for oplægget her. Og nu ligger Lure op på den der plads herovre. Chicharito afslutter. Der er det godt forsøg, og den er da i den grad banket i kassen her. Chicharito 7-2 til Real Madrid. Til Planas. Og det er så smart lavet. Det er et uhyggeligt smart mål, der bliver scoret. Her er Pedro Hernández. Det er et af de mest spøjse mål, jeg har set i meget, meget lang tid. Den er røget over ham, og så med, ja, med hælen bag om ryggen, hvor han bragt Celta foran med 1-0.